Hvad så, folkens? Frekvens er 4 ud af 7, så ja. Men ja, jeg får en 10-årsplan. Ja, det tror jeg, jeg har. Det fik som om, jeg har fået en. Så det var bare rip. Så ja, men der er ved at gå over. Det eneste, jeg kan gøre med en 10-årsplan, det var altså bare at træne mit ben fuldstændig. Så ja, i dag, jeg løber for lidt også at se. Så er jeg faktisk, Eddie tog bare meget. Sådan der. Hitter. Men ja, jeg skal lave nogle penge i dag. Nu kommer Rolf. Ej, Rolf. Rolf. Nå, lige mig, jeg står ikke ud i gangen. Rolf. Hej. Men ja, folkens, så ja, jeg skal over låne penge hos min far og far, for jeg får 100 kroner bare for sådan så sådan nogle kræne, så sådan nogle små kræne, så klipper nogle store kræne, og så får 100 kroner. Easy peasy, nu er det sgu easy. Så ja. Men ja. Men ja, vi ses bare lykke derover. Så folkens, så er bare en stykke tid. Så lige nu er Christian Bender, computeren. Jeg skulle, så ja. Vi ses bare senere. Jeg tror, jeg skal ud og spille fodbold. I haven og træne mine ben op. Så skal jeg nok også arbejde lidt for nogle money. Så ja, vi ses bare på det tidspunkt. Så folkens, så har jeg lige lavet en video. Jeg uploader den i dag. Senere. Jeg får is. Hvad er det? Og så ja. Vi ses bare senere. Så jeg får den sidste. Tak fordi I så med i dag. Ja, i morges tid. Dag 3, den ikke kommer på, jeg kommer til at stå. Nu er filen, så ja. Så kører noget baggrat, så sådan min mor og min lille jæse, der kommer på sø. Så sover der, så ja. Så i morgen, der skal vi med, tror jeg. Ja, man kan også sove meget, men ja. Okay. Nå, jeg skal takke dig så meget. Vi ses. Hej.